Vores muldvarp Trine Mikkelsen har fået rollen som Oliver Halls nye manager i tv-serien Hvide Løgne. Hun skal altså spille sammen med vores offer, den altid glade Mads Knarborg. Ja, vil vi gerne lave en teknisk prøve? Ej, jeg burde jo have nogle solbriller her, mand. En lille sonne shine, ja. Til lejligheden har vi udstyret hende med en småbrutal kæreste med dårlige manerer, som hun har med under optagelserne. Blæder. Er det okay, så op? Okay. Nu tager vi prøvet, hva'? Ja. Vi går klar til prøvet. Nu tager vi prøvet, hva'? Jo, altså, skal vi på flikken og faldbordet på. Hey, alle borgeren, sløv den ø, nu skal vi prøve, hva'? Alt går fantastisk under prøverne. Og værsgo. Nå, det er her, du gemmer dig. Det er så Carina Thorsen. Skal du ikke rejse dig op og hilse på din nye mand der? Hej, Oliver. Hej, Carina. Ja, Christine har fortalt en hel del om dig, og det meste af det ser ud til at passe meget godt. Vil I have noget at drikke? Ja, så vil jeg da gerne have en stor fadøl. Jeg tror bare, jeg tager en vand, tak. Altså, jeg vidste faktisk ikke helt, hvad det her går ud på. Jamen, jeg skal sælge dig. Jeg skal sørge for, at du kommer ud i den store verden. Det lyder fedt, men hvordan har du tænkt dig at gøre det? Rejs dig lige omgang. Ja. Af med t-shirten. Og så drej lige rundt en gang. Jeg kan godt lige se, vi skal vise gang i nogle vægte, hvis du skal ligne Peter Andre. Mener du virkelig det? Ja, og må lige prøve lige stille. Jamen, jeg tror, vi skal farve dig sort, du. Og dog, hvis vi skal i Europa-Østen, så må vi sgu nok hellere afbleje dig. Ja. Undskyld, hvad foregår der her? Spiller I strip-poker eller hvad? Altså, det ved jeg faktisk. Jeg ved faktisk heller ikke rigtigt. Ja. Bukserne bliver I desværre nødt til at vente med. Der er telefon til dig. Ja, tak skal du have. Nå. Ja, nok, Trine. Kører bare derude. Ja, tak. Du prøver. Prøverne er overstået, og de rigtige optagelser skal til at gå i gang. Det bør nævnes, at det er yderst sjældent, at en scene skal spilles mere end 3 gange i Hvide Løgne. Med mindre scenen selvfølgelig er skrevet af rent fup. Værsgo. Nå, det er her, du gemmer dig. Det er så Carina Thorsen. Skal du ikke rejse dig op og hilse på din nye manager? Hej, Oliver. Hej, Carina. Ja, jeg kan blive replik. Ja, vi stopper. Ja, tak. Vi gør klar igen. Værsgo. Hej, Oliver. Hej, Carina. Shit, om igen. Det må vi lige tage en gang. Ja, tak. Jeg står i nøjder. Mart. Ja. Kom igen. Ja. Vi er klar. Optagelse og værsgo. Nå, det er... Vent lige lidt. Jeg har lige fået at vide. Altså, det er lige der. Okay. Vi kan også lige kurs. Er vi klar? Ja. Trine. Det skal nok gå, Trine. Kom så. Og værsgo. Hej, Oliver. Hyggeligt at møde dig. Carina? Ja, det beklæder dig at være rødhåret. Nej, shit. Jamen prøv at høre. Jeg vil meget gerne hjælpe til, at du kan sige det der, at jeg så ud, som du havde sagt, som hun havde sagt, at jeg så ud. Men hvad skal jeg hjælpe? Tina! Jeg vil bare snakke med Mads lidt. Hvad fanden kan jeg gøre for? Hvad er den rigtigt? Advarsel, gå frem med skidsen. Jeg er en skidspatient. Ja, okay. Jeg er klar. Er klar? Ja. Vi tager den igen, så. Ja. Her forfra. Gør vi det sgu. Ja, nu er den der. Så tager vi. Hvad er det der? Du overrasker hende til den tvivl. Okay. De er nervøse på kælden, når hun kommer ud og siger, nå ja, det er ligesom jeg havde hørt. Prøver vi det. Ja. Skal vi prøve det? Yes. Dit øjeblik, så er lyd klar. Værsgo. Hej, Oliver. Carina. Hej. Hej. Ja, Christine har jo fortalt en del om dig. Og det meste af det ser ud til at være sandt. Ja. Vil I have noget at drikke? Yeah. Jeg kan godt have stor fad. Ja. Ej, shit, undskyld. Så tager jeg et glas vand. Fino. Der var den lige ved at være der. Jeg er ikke en del forfra. Okay. Ja. Top igen. Du kysser lidt længere. Ja. Okay, en smag. Okay. Er vi top igen? Ja. Skal du lå lige? Jo. Under sig. Ja, okay. Ja, nej, men jeg må også lige have en stup før. Koncentration! Ja, værsgo. Vi har noget at drikke? Jeg vil da gerne have en stor fadøl. En vand, tak. Okay. Tak. Altså, jeg ved faktisk ikke. Undskyld.
Shit. Ja, vi har pick-up. Undskyld. Jeg har bare en pick-up, hvor vi sidder også. Når vi lige så. Er vi siddende? Nå, præcis, når vi ser dig, eller? Ja, har du svært? Hvor de sætter sig? Nej, det er godt. Det er klart, vi pick-up. Mads? Ja? Jag vet inte vad det här går ut på. Och så smil stort. Ja. Ja, det sa jag. Okej. Pick-up och varsågod. Jag vet faktiskt inte helt vad det här går ut på. Men det vet jag sko heller, inte? Undskyld. Ja, pick-up. Varsågod. Jag vet faktiskt inte helt vad det här går ut på. Jamen, jag ska sälja dig. Jag ska faktiskt sörja för att du kommer ut i den stora världen. Jamen, det lyder da fett. Ja, men hvordan har du så tänkt dig att göra det? Ja, ser du. Kald mig i dag. Ej, skat, du er fandme langt ude. Det er godt. Okay. Nej, nu er det langt ude. Og det var konflikt 6. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her går ud på. Okay. Er I klar til det? Skal vi gøre det? Skal vi gøre det? Ja. Okay. Værsgo. Rejs dig lige omgang. Ja. Oh, den fik jeg ikke. Det er godt, Trine, mand. Altså, det er ikke, at du tjekker kameramændene, de ikke kan deres arbejde. Jo, rolig nu. Luk ned. Okay. Kan han ikke finde ud af det? Ja, vi skal over. Ja, kom herover og se. Okay. Og værsgo. Jeg rejser lige omgang. Ja. Og så drej lige rundt en lille smule. Og lige se, omgang. Vil du farve det eller noget? Kan du samle op? Klar, det er min t-shirt. Jeg skal faktisk lige se, hvor mange muler du har. Ja, det var ikke meget, hva'? Jeg mener, lige se, hvor mange muler du har. Ja. Altså, vi skal lige have gang i nogle håndvægte, hvis vi skal have dig til at ligne ham der. Paul og Richard, han er så. Peter og André. Er det det, jeg skal sige? Fint. Nej, vi stopper. Hvad skal jeg sige? Det var det, det må være nok. Hvis man siger Elton John. Jeg vil hellere sige Elton John, er det ikke okay? Nej, det er okay. Ja, hør op til. Du må ikke smide alt. Jamen, det måske lige spørge, hvad jeg gør i bilen i så fald. Jeg laver dem bare. Ja. Yes, okay, vi tager ned. Det gider jeg sgu ikke. Kan vi optage? Hvad? Nej. Jo. Svend? Ja. Ah, ah. No nudity here. Nej, men det bliver aldrig, Mats. Det er godt. Mats? Yep. Mere sne, mere. Så er jeg. Vi starter på. Det er du ulækker. Værsgo. Det er så mange muller, du har, ikke? Tag nu på. Må du lige tage dig sammen? Jeg står lige af nøgen. Så vi skal lige have skrukserne her. Jeg skal se dine baller. Det er en strandcafé, det her. Hvis jeg skal sælge dig ud i det store udland, så er det ret godt, at jeg har set dine baller. Du synes det? Jo. Hvis pigerne skal jo også... Hov, jeg står og dækter. Det må I sgu undskylde. Ej, tag jer nu sammen, amatører, for fanden. Jeg vil ikke lige få noget. Tak. Så prøv lige at virke lidt mere overbevisende. Ja. Ja. Okay. Skal nok. Værsgo. Ikke dårligt. Vil du med hjem til? Så, Trine. Så er det her bare. Stop. Fri. Undskyld. Fortsætter bare. Jeg ved, du kan. Kom igen. Sven til Morten. Vent lidt. Jeg måste bryta. Ursäkta mig. Jeg vil snakke med dig igen, Mats. Altså, I... Nej, det tar ikke lang tid. Kan jeg ikke være med? Nej. Jeg er ligesom også med i scenen. Nej, jeg skiter i det. Men försök att skita i han John som sitter där och bara tänk på att hon är en jävla världsmänniska. Okay. Så att överraska henne och liksom sova. Kom igen nu och det är gott. Skit i honom. Ja, det vill jag göra. Vi hela gänget här visst det skulle ske något. Vi är hela. Ja, ta lugnt. Ja, jag förstår. Tycker vi ska göra något? Kan du skönja det? Ja, vänt lite. Ska du med i scenen? Vad sa du? Ska du med i filmen? Jeg for fanden skal være med, hva'? Nu synes jeg fandme, at han skal gøre det over. Yeah. Fordi, så smiler sådan, så kan jeg ikke koncentrere mig. Ja, men tænker det fik jeg besked på, fordi... Ja. Så kører den, Trine. Vi starter pick-up samme sted for t-shirt på igen. Jeg vil gerne have noget læbestift på. Ja, sminke. Så vil jeg have noget læb på mad. Hvor tager vi fra nu? Kan du ikke også lidt læb på mad på?
Mads har trøjen af og siger, mener du virkelig det? Du har lige sagt det med Peter Andre, og jeg siger, mener du virkelig det? Ja. Og det er stikordet for Bertel, ikke? Og det er Bertels stikord. Har du G-streng på? Nej. Altså, jeg har lov til det. Jo, jeg forstår det. Ja, vi er så tæt på, smil, at være færdig. Ja. Okay. Værsgo. Jeg skal lige... Det er det der kramseri, hvad? Så bænd dig udenom, skal jeg kunne blive. Jamen, helt ærligt. Vi spiller fint. Ud. Stopper. Ud. Vi spiller fint. Svendhold. Det er jeg bestemmer. Jeg er ked af det. Så. Så er det jo. Sammen prøv at se. Så står der kramseri. Så. Sådan her. Så skal du stærk, altså. Mats, kom her. Ja. Kom. Jeg fikser det. Jamen. Du kan ikke bare gå ind i billedet. Det kan du, de har. Gjorde du da lige? Nej. Men tog, John, det er skuespil det her. Jeg tager mig ikke af det. Ej, men skal vi ikke aftale det? Jeg skal nok lade være med at kigge på hende. Der er slet ikke, det er skrænspil det her. Du står og kigger lidt på hende. Nej, det gør jeg altså ikke. Det er bare skuespil. Jeg er nervøs, og jeg prøver på at koncentrere mig. Ja, man, det kan jeg se. Nej, det gør jeg altså ikke. Du kigger ikke lidt på hende mere, så. Nej, og det har jeg heller ikke gjort. Okay. Helt forfra. Helt forfra. Men hvor er det fra? Jeg siger, mener du virkelig det? Okay. Så kommer det. Du tager altså ikke bukserne af. Nej, det er droppet. Jeg tager t-shirten af, og så tager du mig i håret i stedet for at sige, at du skal afblades hår, hvis jeg skal sælge dig i Østen. Så kom, det er hendes stikord, så kommer hun ind og siger, hvad har I gang i? Spiller I strippoker eller hvad? Så siger jeg, det ved jeg faktisk heller ikke. Og så er scenen færdig. Det er det, der stod i manuskriptet. Vi improviserer. Det var det, der stod. Ja, okay, godt. Og værsgo. Måske skulle vi farve dit hår sort. Ej, nej, det går sgu ikke. Hvis du skal hitte i Østen, så er du nødt til at blive afbladet. Hvad foregår der her? Spiller I strippoker eller hvad? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Jo, det går. Nå, men bukserne må I altså vente lidt med. Der er telefon til dig. Ja, lige bare, lige bare. Ja. Jeg er pladeproducent Erik Thomsen. Ja, da. Og problemet er, at jeg kan skaffe dig alle de rigtige steder hen. Du skal ikke lytte til Carina. Hallo. Prøv at høre her. Jeg kan skaffe dig i ren fup. Det er rigtigt. Velkommen til ren fup. Det er løgn! Det er løgn! Ej, mand! Ej, for en tavlig mand! Sig mig engang, du blev lidt bange for John, gjorde du ikke? Jeg var rent ud sagt, jeg troede, jeg havde begyndt at takke folk farvel op i hovedet, altså. Tak for nu, og det har været hyggeligt, og... Altså, jeg troede på et tidspunkt det eneste sted, at der kom hen og siger, nu lader du være med at glose og lide lidt på hende, ikke? Tænkte jeg, nu bliver jeg krøllet, ikke? Nu tager han mig, og så prøver jeg. Og til sidst, fordi jeg blev hele tiden, man bliver forvirret og kørt rundt hele tiden, og til sidst ser jeg Trine der, hun har sådan en øresnegl her i øret. Jeg har ikke tog at kigge så meget på John, for han havde også en. Men så overvejer jeg, om hun rent faktisk har en hørefejl. Nej! Og tør jeg spørge, om hun er død, uden at han så kommer. Så jeg valgte bare lige at... Jeg tænkte også, hun skal sgu ikke vende det her. Så jeg blev ved, og sidst der dalede energien bare, ikke? Ja. Men jo, jeg havde lidt respekt for John. Men John, var du ikke lidt nervøs for, altså, at du skulle skræmme livet af Mads? Jo. Han var lidt bange til sidst, jo. Hvordan havde du det med det? Ej, det var lidt synd for ham. Han var god nok. Han var lidt ude til sidst, der. Ja. Jamen, jeg endede, men jeg siger, man ikke noget som helst. Nej. Hvordan ændrede du mening om Trine undervejs? Fordi du var virkelig glad og velkommen til. Og... Jamen, det var lige siden de kom ned i prøvelokalet først. Altså, der fortalte jeg lidt, og nu skal se, det går lidt hurtigt deroppe. Og jeg prøvede sådan at være den, der... Fordi hun virkede lidt nervøs, ikke? Fik jeg også at vide, hun var. Så jeg tænkte, så må jeg hellere lige fortælle hende lidt, hvordan det kører. Sådan. Og så da vi kom op, så gik hun også i blank. Og så tænkte jeg, måske er hun ikke IQ som en banan eller et eller andet. Det kan være, hun er lidt dum. Men så videre og videre kom den, og de begyndte at snakke, og han havde afbrudt optagelsen. Jeg var helt, altså... Jeg synes, hun var den værste, og derfor så tænkte jeg, hun skal ikke få lov at sidde og kalde mig en amatør. Så jeg kørte videre, eller sådan, hun var så flabet og kaldte folk amatør, og sådan noget. Yeah. Jeg tænkte, bliver ved til den. Og hvad der hun, der, jeg skal høre, det der hun begynder at tage bukserne af dig. Jamen... Det stod jo heller ikke nogen steder. Nej. Man kørte med til en vis grænse. Jeg tænkte på, er der nogen af jer, der har oplevet, altså selvfølgelig ikke så grædt som Mads, men det der med, at man ikke kan få en scene i kassen, simpelthen. Jeg tror, at mig og Mira har oplevet det på gangen.
Der var en, hvor vi skulle lave en scene i fitnesscenteret, hvor kostymen havde givet Mia noget ret morsomt tøj på. Og nogle ret morsomme sko. Og så skulle hun sidde i sådan en maskine og gøre sådan her med benene. Og vi var totalt overtrætte og fuldstændig. Og så havde vi jo fri bagefter, og så var det sådan lidt, blev de lidt sure på os alle sammen. Ja. Det lærte vi noget af. Og det er ikke sket siden, og det skal ikke ske mere. Det kan jo ske. Det kan, altså, når man laver så meget om dagen, så kan man, når man er der klokken 6, og man har været der siden klokken halv 8, så kan det ikke undgås, at man nogle gange kan begynde at grine. Jeg vil i hvert fald sige, at vi er glade for, at vi har fået lov til at få jer alle sammen. Meget. Det var festligt. Og så ved jeg ikke, hvad der egentlig er. Ja, lad os lige sige til dem. Tak. Men så ved jeg faktisk ikke, hvad der er tilbage mere end at sige... Tak for i aften. Og vi ses i den næste episode af Ren Fodbold. Ja, det gør vi, Vincent.